Hej, jeg vil lige fortælle jer, hvad jeg laver i dag. I dag der er jeg på besøg hos Thyra Frank, og det er jeg, fordi jeg jo har arbejdet for Thyra en gang for mange år siden som sygeplejestuderende på det, jeg kalder verdens bedste plejehjem, Lotte, som lå på Frederiksberg. Jeg har lige siden jeg var hos Thyra drømt om at lave mit eget plejehjem, og nu er tiden kommet, hvor det har jeg tid og kræfter til, et friplejehjem. Og i den forbindelse, der har jeg så taget kontakt og spurgt Thyra, om hun kunne tænke sig at hjælpe mig med at udleve den drøm. Fordi noget, man går og tænker på i 22 år, det skal man gøre noget ved. Så Thyra, hvad tænker du kendetegner sådan et godt plejehjem? Jamen det første og fremmest det, at man kan få lov til at leve det liv, som man altid har gjort. Med det hjælp, man har brug for, at man skal få lov til at være den samme person. Og det var det, jeg altid sagde, dengang jeg havde mit Lotte, og det var, at vi skal huske, at skal vi sige, at vi har haft succes, så skal det måles på, at beboerne er lige så forskellige den dag, de dør, som den dag, de flyttede ind. At vi ikke bare putter dem ned i en kasse og siger, sådan her ser det ud hos os, men at vi tør at åbne op og give rum og plads for den forskellighed, og den mangfoldighed, det er så smuk. Så først og fremmest så er det at kunne give plads og rum for forskelligheden. Og så kendte jeg jo dig med det, og jeg husker også tydeligt, at du var elev nede hos mig, og det var meget spændende også for mig, og også udfordrende at høre, hvad du havde af tanker. Og derfor, det er ikke fordi, at der ikke også er blevet spurgt om noget før, om ikke jeg vil være med til noget, men jeg vil gerne støtte dig i dine tanker, og håber, at du kan komme videre i din drøm, fordi det er altid spændende at få lov til at komme videre i de tanker, man har, og det er jeg sikker på, at du gør. Ja. Jamen, det er jeg også rigtig glad for, Thyra, og jeg synes især det her med, hvordan man møder det ældre menneske, som er sårbar og flytter ind på et plejehjem, en ny dagligdag, hvor man skal både indgå med helt nye mennesker, man ikke kender, og samtidig er der andre, der lige pludselig skal tage over for en på nogle områder, som man før har kunne varetage. Man kan måske heller ikke længere selv give udtryk for, hvordan man ønsker sin mad serveret, eller hvordan man kommer i seng om aftenen, og har man været vant til at læse avis til langt ud på natten. Altså, alle de ting, som jeg så på Lotte, det var, at man fik lov at være den, man var. Og man blev modtaget, og det var det allervigtigste, det var, at den enkelte fik lov at leve så tæt på, som man overhovedet kunne. Er det? Nej, jamen det er fuldstændig korrekt. Det var så vigtigt, og derfor er det også meget vigtigt at have en livshistorie. Hvem er det, vi står overfor? Fordi hvert menneske er jo specialist i sit eget liv, og det er vigtigt, at man finder ud af, og kan personen ikke selv, er der kommet der til, personen ikke selv kan sige det, så må man have fat i nogle pårørende, og det bliver vores nærmeste samarbejdspartnere, og det er jo vores pårørende. Ja. Så det er meget, meget vigtigt at finde ud af, hvem er det, jeg har med at gøre, og hvad kan jeg gøre for at gøre det liv, og hendes liv, eller hans liv, så godt som muligt, med de begrænsninger, som livet indimellem byder os. Hvordan ser du så fremtidens ældrepleje lige her til sidst? Hvorfor er det vigtigt, at vi laver et friplejehjem, og at vi ikke kun har offentlige plejehjem? Men altså, jeg synes, at forskelligheden er så vigtig, og der skal være nogle forskellige ting. Det er, altså, så der er noget at vælge mellem. Lige hele livet kan vi vælge mellem ting, så det skal vi også have lov til, når vi bliver ældre eller får brug for hjælp. Så har vi det vigtigt, at man kan se, hvad er det, der er af tilbud. Vil jeg gerne bo et sted, hvor de selv laver mad? Har jeg en hund, der gerne skal med? Hvad er det, der er vigtigt for mig? Og det er det, der er essensen af forskelligheden, at vi har nogle forskellige muligheder. Vi ikke bare laver det samme, men at vi er forskellige. Ja. Jamen, tusind tak, Thyra, fordi du ville deltage. Ja, velbekomme. Nej, det er meget taknemmelig for, og vi følger op og følger med, hvis du vil se, hvad der sker fortsat. Det glæder jeg mig til. Ha' det godt. Held og lykke med det. Tak. Hej. Hej.